Hej med jer. Så er det tid til at udtale ting. Og sådan. Og vi starter her. Lad os se. Degro. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. Meget flot. Lad os se her. Melissa V. Og her. O med H. Smiley. Altså, der forestiller jeg mig, at det er en forkortelse. Oh my hell. Eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Legacy. Novellen. Smiley. Dax. Jeg ved det ikke. Carla. 1, 2, 3, 4. Carby. Hvad? A1, 3, B1, 4, C1, 5, D1, 6, E1, 7, F1, 8. Mit udtales engelsk. Ja, det gør det. Stella 2, 4, 8. Og her. Læs det her op. Speciallægepraksis, planlægning, stabiliseringsperiode. Alice. Ninsen. Og læs også det her op. Hippopotomonstroses quipedalia forbi. Cool Star. Det her Cool Star og On London og Blue Fashion. Hvor der så lige mangler et H. Der hvor det burde være et H. The Unforgiven. Jeg regner med at du udtaler mit modelnavn rigtigt. Så udtale Jamir Rokai. Det der like ingen der kan. Jeg prøvede det. Clara Maria. Flammer 15. Prøv at udtale Mami Lapina Tapai. Hun har en lille video. Ej. Lad os fortsætte. Cupcake. Smiley. Supermina. Like lige den her side på Facebook. Facebook.com One Direction page. Uartig. Din pige. Overrasket Smiley. Senior Drew Bieber. Streg. Ved ikke engang hvordan jeg selv vil udtale mit navn. Så Shane Dawson. Ja. Sig det er stum Q. Er det ikke sådan noget man siger når man beder? Eller er jeg bare helt forkert på den her? Smukke 2010. Det er nogle år siden nu. Sne 56. Belixe. Hvor hyggeligt. Ja, det er det da. Jacqueline. Okay. Lara M.E. Mille Musvit. Sådan et rigtig frisk navn. Melle 2, 9, 8. Og så er Cupcake igen. Der er hende igen, som jeg overhovedet ikke kan sige. Som jeg skal sige det her. Jamen det kan jeg godt, det er bundjysk. 1, 2, 3, 4. Ja, kunne være meget sjovt at se og høre. Serafim eller Serapim. Det er spørgsmålet. Serapim, Serapau. Du er en svær en. Må vel bror. Nå, lad os fortsætte. Ha. Ingert. OK. Den har jeg set. Cool Star, sig. Jeg elsker leverpostej smadret papegøjer uden pause. Ja, det gør jeg lige. Safetira. Mia Sky. Kai. Esseren. Hvordan vil du udtale dette navn? Tasiangua. Det er en fra min klasse, der hedder det. Okay. Minitina 1. Prøv at udtale. Det flammer igen der. Prøv at udtale Mami Lapina Tapai. Det er et engelsk ord. Det lyder altså japansk. Ingen fornemmelse der. Udtaler det selv Marie 8, 8, 9, 9. Det gør jeg også. Altså. Det er ikke engelsk, det er Tagalog. Klart. Snow White. Tobias. Supermodel 1400. Den smukke Melle. Udtal Hatsune Miku. Meguine Luka. Gapuku.
Gakupo, Kaigo, Marin, Ostemand Jens. Min gode gamle Ostemand Jens. Lulu Charlie. Coulstar, sige Chaval, det er fransk, ja, det ved jeg, det betyder vel hest. Cupcake, den smukke Melle, hende har vi sagt. Priscilla, ja. Faten Villa, Le Banana, Ariana, sige Coulstar et Testuré. Nej, jeg synes ikke, det er så svært, som du siger. Excuse. Simorene. Bamse, mor. Sig Ela, send et link, når du har lavet videoen. Ja, det skal jeg nok, sige Ela. Den der fisk. Overvej at lave en model, der hedder Spøfkøf. Amia, sig model er slet ikke. Altså, jeg ved ikke, om jeg skal sige tak, for jeg ved ikke, om du relaterer til mit eller din egen. Jeg er en missekat. Det er jeg. Nej, mit er så svært. Aviaja 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og send link til mig, når du har lavet videoen. Dobby, du skal synge lololololo, jeg er en fisk. Lololololo, jeg er en fisk. Sig, mon modelle S plus bor. Ja, okay. Det ved jeg heller ikke, om jeg skal takke for, fordi... Nej, men det ved jeg ikke. The Sims. Okay, så. Ja. Yeah. Elite Angel. Må jeg godt kopiere dit forum? Altså lave et, der ligner. Daisy Puss. Vil gerne have, at du siger det her. Daisy Puss. Stine, eller bare Stine. Blue Sun. Den rødhårede pænest af Amina SV. Okay. Eos 12. Slow. Det er slow. Michaela 275. Flammer 15. Du er jo overalt, der er du. Der er du også. Sinhead. Altså, mangler det ikke et H der? Skuffet. Sinhead. I am a demon. Bailey. Dentifrice. Jeg har aldrig set det over før. Bare mig. Maja. Der er du igen, altså. Helt ærligt, Flammer. Keder du dem? Ej. Auquia. Bamse. Jeg elsker mit modelnavn. Det kan jeg godt forstå, Bamse. Det kan jeg godt forstå. Never. Lad os se, hvad det er. Det Glive står bare lige her. Melissa 620. Millamus 2. Og ikke tysk. Ven ikke dik hatte. The Unforgiven, har vi sagt. Miley 1910. Amalie BD. 4 sider to go. Eat me, drink me. Jeg udtaler mit modelnavn Clark. Okay. Ej, hvor sjovt. Sådan udtaler jeg også mit modelnavn. Jeg kan mærke den efterligner her, var. Ej, vi er bare soulmates. Caro Marie Star. Den var enkelt. Ida 1, 3, 4, 5, 7. Lekita. Du må også gerne udtale Aprila. Nicolina Styles. Det er de stoffer. Det er den stof, jeg ikke kan sige. Den der fisk. Jeg har vist sagt alle de her mennesker. Hvorfor kommer I igen? Kirafum. Ruisi. Jis in my pants. Eller nej. Isabella V. Tish retard. Sig det der stakit, stafet, kasket, stativ. Censur. Melissa 620. Maja 1184. Jux Nyakilder med. Okay. Det siger vi bare. Yuki. Don't keep calling. Hvorfor? Jeg vil gerne keep calling. Anna Sej 13. Pony 106. Asimki. Alex 0109. Yukon. Oh my hell. Smiley. Ej. Maja 1184. Jakale M4 Bulch. Guldblomst 1. Ja. Anne, sej trold. Du er en sej trold, Anne. V Beauty.
spørgsmålstegn, udopstegn. Det er sådan rigtig, har du problem? Spørgsmålstegn, udopstegn. Okay, Alice. Det har jeg sagt. Ostepops 8D. Udtale mit svedige navn. Svedige. Lækkert. Snuske. Blok mig. Prøv at udtale Susanna. Susanna. Så læg mærke til stregen og u. Blok mig. Jamen okay. Ej, okay, undskyld. Fyfers. Flammer. Jeg prøver lige. Jeg skal nok lytte på. Shit. Det kan jeg ikke se. Jeg mener, ja. Claudia, god supermodel. Kiwi Pie. Scream. Det skulle have været C. Scream. Det skulle have været C. Psykomorphin. Tror ikke, det er så svært, men hvorfor ikke? Det er god, holder lige oppe. Tak, skatter. Min barb. Blixi. Det lyder sjovt, så ja. Emil 624i. Sofie. Maja 1184. Så er det snart. Uha. Katie 7501. Jeg ved, jeg tør ikke åbne den, når det er der for dig, Flammer. Tiamissen XD. Josefinest 1. Knik. Du er svær, du. Og du har haft live chat. Den var super herlig. Nå. Rosa 1506. Another freak. Endnu en freak. Der er simpelthen så mange freaks. Det er super nice. Eli. Chale. Cool. Kunne godt tænke mig at vide, hvordan folk udtaler mit. Altså nu er jeg jo ikke folk. Men jeg tror, de siger Chale eller Chale. Nocturne. Der har jeg sagt. Nej. Altså prøv at slå mig ihjel her. 2 T 2 1 U 2 2 V 2 3 X 2 4 Y. Toft 2. Der er cool, Lolle. Det er Louise. Udtale min kats navn. Finussen. Hej Finussen. Miau. Hot girl. Hot girls, we have problems too. Min anden bror. Smiley. Coldplay. Jeg går ud fra, at de fleste udtaler det, ligesom de udtaler bandet. Det er klogt og sagt. Skrevet. Whatever. Den smukke Viggo har happy hour. Woo! Happy hour. Mit navn er ikke spor specielt at udtale, men alligevel. Vanessa 001. Jamen, du har da et navn. Felicia. Må du kan udtale mit navn? Det kan jeg måske. Sketsmo. Dr. Fitzagal. Fitzagal. Mi. Det er Katja. Det er bare katten. Fia Lisa. Udtal mit modelnavn, mit rigtige navn, Ditte Marie. Min hest, Frik. Og min gamle hest, Hjalte. Er det ikke de der nordiske guder? Eller skal jeg bare stoppe med at tale nu? Ja. Spil 56. Kas 0116. IFUS 2010. Little Mix. Oh my god, Little Mix. Jeg elsker Little Mix. Sané. Der har jeg sagt. Nej. Så er jeg vist fru Nailhoven. Det er rigtigt, jeg er vist fru Nailhoven. Som du også lige har skrevet. Hvis jeg nåede at komme med. Og det gjorde du så lige, fordi du er heldig. Aniquel. Awaken. Dum. Også til mig. Okay, så er jeg vist færdig her.